Hej og velkommen til endnu en dag i den her renovationsproces. I dag skal vi hen til en farvehandel for at købe maling for at få malet den største hvide væg rød. Og så i går aftes der fik jeg flyttet min seng ud fra mit soveværelse, så det kan godt være der er lidt ekko, hvis I kan høre det. For mig er der i hvert fald tydeligt med ekko, kan jeg høre. Men sådan her ser du nu, når min seng ikke står her mere. Nu er der blevet meget mere tomt, kan I se her, så det er ret fedt. Og så fik jeg lige støvsuget, da jeg fik flyttet min seng, og det var vist meget godt, fordi der lå lidt skidt og lidt halløj. Og så lå der åbenbart der sådan nogle strømper under min seng, så dem fik jeg lige smidt til vask. Så lige indtil videre, så står min seng lige her. Fordi jeg har jo to døre, så den kunne jo lige præcis komme ud af den der dør, men ikke mere end lige præcis. Fordi hvis sengen den var bredere, så ville den ikke kunne komme ud af døren, eller hvis døren den var smallere, så ville den ikke komme ud. Og nu er klokken 7:39, så 21 minutter, så klokken 8, og når klokken den er 8, så er det der omkring de der hjælpemiddelsdepot. De kører ud, og så bliver min seng hentet i dag, og min mor har lavet en aftale med dem om, så det er rigtig fedt. Og så her klokken 8:30, så kommer min far der omkring, og så skal vi ned til en malerbutik for at købe rød maling. Og så tager vi mit gamle rød maling med, som vi malede den der væg derinde med først, fordi som det kan blive lige præcis den samme farve rød som inde på den anden væg. Så det skal nok blive mega fedt. Så velkommen til endnu en dag, hvor vi skal renovere min lejlighed, og i dag skal vi male. Men inden vi kører ned til malerforretning, så når min far han kommer, så skal vi lige have ryddet hele den her væg her. Så det betyder, at jeg skal fjerne robotstøvsuger, køleskab, fjernsynsbord, fjernsyn, opslagstavle, hund, den der lille hvide hjul derovre, og så de der billeder der, og den der plakat der. Og simpelthen bare alt det, som der er op ad den væg, som vi skal male, det skal vi have fjernet, inden vi begynder at købe maling. Og så når vi har fået malet væggen en gang, så kan vi begynde at flytte nogle af tingene ud i mit skur, fordi der er jo blevet plads nu. Så det er mega fedt. Og nu er klokken blevet 8, så nu må vi se, hvornår de der folk kommer fra hjælpemiddelsdepotet og henter min seng. Håber, at de kommer, imens vi er hjemme, ellers så får de måske lidt et problem. Men ja, nu må vi se, så det skal nok blive spændende igen i dag. Så bliver min seng hentet om ikke så lang tid. Min far, han har lige været her for at sige til mig, at de lige havde ringet til mig og sige, at de er på vej nu. Så min mor, hun skrev også lige til mig, at de ville skrive en time, før de kom, så vi kunne nå at komme hjem. Men de er så på vej nu, så min far han er lige taget hjem igen, så han kommer senere, og så bliver min seng hentet lige om lidt, så det skal nok blive dejligt at komme af med den. Så er min far kommet, og vi har fået pillet noget ned fra væggen, eller det hele faktisk, kan I se her. Så nu er det bare en stor hvid væg, og tingene de står her, så er nogle ting, der er i mit slangerum. Så nu skal der malertape, og så det der afdækningsnød på, så og så skal vi lige vente på min seng, den vi har hentet, og så skal vi en tur i farvehandleren, så det skal nok blive spændende. Så er der blevet lagt sådan noget afdækning på mit gulv, og kommet malertape på væggene, og sådan noget fugenåd. Vi har fået spartlet hullerne, så nu er vi på vej hen til maleren for at købe maling, og så skal vi i Jysk for at købe en plastikkasse til nogle af alle sådan nogle bøger, jeg har fra dengang jeg var lille og sådan noget. Så det skal nok blive fedt. Så var det 3x6 maling, vi skulle have? 3x6, 18 kvadratmeter er væggen. Ja, 18 kvadratmeter af væggen, så det bliver i hvert fald meget mere maling end sidst. Så det bliver spændende at se, hvor stor malerbøl vi skal have den her gang, eller hvor mange vi skal have. Så det bliver nu spændende nok. Så har vi fået hentet maling, og vi har fået købt plastikkasser, 2 for 199. Så de står her på sofaen, kan I se. Kasser, og så er der radio på min Coca-Cola højttaler. Og så maling, den står nede på gulvet, kan I se. Den står lige her sammen med den gamle bødt maling, og så med det her underlægningsaløj, og så malertape og alt sådan noget. Så nu skal der tage malet, så det skal nok blive flot og mega fedt. Og er den røde maling der, og så maler tingene der, så det skal nok blive flot. Så kommer det. Yeah. Ja. Det er så fordelt, det er godt, ikke også, at du får det. Ja, lige præcis. Det kan du mødes med det andet. Jamen, og også lidt længere ned og lidt længere op. Ja, det er rigtigt. Det er lidt rosigt. Ja. Så går jeg bare. Vi ses jo 3 timer. Nej. Hvis jeg sådan filmer hernede bare, så kan man se, hvor meget du har malet. Jeg ved, hvor meget du har. Og snakket og få deres tjene sammen. Den der får det mere op. Ja, så er det meget med vores hund. Men om du siger, du vil anbefale sig, eller du vil godt få på. Jeg har en hårdisk afdeling.
men hvis operationerne spredes ud på 2 centre, risikerer man, at kirurgerne ikke får den. Så er væggen blevet malet første gang, kan I se. Den er fuldstændig malet, så nu kan man ikke se det lige. Så nu skal den bare lige have 1 eller 2 gange mere. Så nu skal vi tage at putte bøger og sådan noget i de her plastikkasser her, som de kan komme ud i mit depot og stå, som de ikke fylder herinde. Så har vi fået puttet nogle af de mange bøger, jeg har ned i nogle plastikkasser. Vi har fået sorteret lidt, kan I se her. Det passer lige med de 2 kasser, vi købte, så det var 2 for 199 kroner, så ja. Så nu er de i hvert fald blevet fyldt op, og så og væggen den er blevet færdigmalet 1 gang, kan I se. Så det er mega fedt. Far han er lige taget hjem nu for at spise noget frokost, og jeg skal også have noget frokost her lige om lidt. Det er ved at blive varm i mikroovnen, hvis I kan høre noget larm i baggrunden, så er det den, I kan høre. Og så når han er spiser, kommer han tilbage, og så skal vi lave lidt videre og sådan noget, så det skal nok blive fedt. Så har jeg fået spist frokost, og det var nu dejligt nok at få lidt at spise. Og der vi fik pakket de der ting i de der kasser, der fik vi også lige smidt nogle ting ud, som der skal smides ud. Så det var nu dejligt nok, og nu klokken 12:29, som 1 minut til klokken 12:30, så nu venter jeg bare på min far, han kommer, og så skal vi i gang igen, så det skal nok blive dejligt at komme i gang igen. Så er min far kommet, og det passer faktisk lige med, at væggen den kan få nummer 2 gange i dag, fordi den var allerede tør, da han kom nærmest, så det var også den første gang, hvor vi skulle male, der inden jeg flyttede herind, der kunne den også få 2 gange den samme dag, så det var nu ret fedt, og så har vi bare lige fået ryddet lidt ud i min skuffe og sådan noget i den der trappe. Og så har jeg fået seng, sådan en 3/4 seng, og den lige nu står den her i krybdyrsrummet, men der skal den jo ikke blive ved med at stå, så lige nu står den her. Det er sådan en sort en, altså den er jo større end den anden, og så ligger der laner og rullemadras på og sådan noget, og så cola-køleskab og nogle møbler der, og så mit skab der. Så det skal nok blive godt, når væggen den er færdigmalet, så skal sengen op og stå op ad vinduet, op ad den røde væg. Så det skal nok blive dejligt og flot. Når vi kommer dertil. Så er det lidt tid senere, og klokken den er 15:16, snart 15:30, og min far han er taget hjem for i dag. Vi har jo fået lavet lidt af hvert, vi har fået malet væggen nummer 2 gange faktisk, første og anden gang, og så har vi fået ryddet lidt ud i nogle af mine papkasser og nogle ting i den her trappe, den der træhjul der, og så har vi været begyndt at flytte lidt rundt ind i det andet rum faktisk, fordi at vi skal jo i morgen, hvor det er tirsdag, der skal vi en tur hjem og fikse for at få købt en bordplade til, når vi skal lave mit skrivebord. Og så skal vi have købt nogle plader til at sætte bag på de her tøjskab her. Fordi, ja, som der kan komme en væg, og så skal jeg kunne køre ind i krybdyrsrummet af den anden dør, som der er helt nede ved havedøren. Så vi har lige fået sat op og fået flyttet silke, som vi kan komme til og sådan noget. Så nu kan I faktisk se et lidt bedre billede af, hvordan det kommer til at se ud, når vi er færdige. Sådan her skal det ene skab stå, og sådan her skal det andet skab stå. De står lidt for skudt for hinanden, men det er fordi min computer står der bag ved det her skab. Her, mit skrivebord står der og sådan noget. Og så når mit skrivebord sådan det fjernet, så skal de jo stå lige over for hinanden, og så skal der en stor plade bag på skabene, som der bliver en væg. Og så er der plads til en lille reol her imellem de her skab her, så det skal nok blive dejligt. Og så bliver der en lille gang her, hvor skabene de åbner ud mod mit badeværelse. Det gør begge skabene, fordi så skal jeg køre den vej, når jeg skal tøj på at finde tøj og sådan noget. Og så nu kan jeg jo bare køre igennem de her skab her lige nu, fordi den der plade den ikke er sat på, men når pladen den er sat på, så skal jeg bruge den her dør til at komme ind i mit krybdyrsrum, så det skal nok blive mega godt. Det kan altså også sjovt nok ikke lige nu, fordi ja, der står ting i vejen, der står en stor seng, og der står cola-køleskab og et lille bord og sådan noget. Men vi har fået ragget lidt, og silke kan I se her. Indtil videre så står ragget her, meget tæt op ad den anden hvide der, og så står silke der, for så stod den jo der, hvor det der skab det stod, og så står min seng her, og når jo den er blevet ret, så nu er den klar til, at jeg kan sove i den. Jeg skal have en dyne og hovedpude, men det skal jeg jo ikke. Jeg skal ikke sove herinde lige for tiden, tænker jeg, fordi jeg skal sove inde ved Rikke i den her uge her. Det ved hun også godt, så det skal nok blive hygge. Men så kommer det her skrivebord jo væk, og så når vi skal lave det andet skrivebord, så skal det ind i stuen og stå op ad den der væg, der hvor min sofa den står, og den her seng den kommer ind i min stue og står op ad den røde væg, helt hen ved vinduet. Og så kommer der jo til at være mere plads her, så hele det her rum fra skabene her, sådan derfra, helt derfra skabet, og så helt hen til vinduet der, det bliver til krybdyrsrum. Der skal
skal kun være krybdyrs ting, og så selvfølgelig lidt plakater, og der skal hænge lidt ham og sådan lidt forskelligt. Måske nogle hylder til tilbehør til slangerne og til de andre dyr, jeg skal have på et tidspunkt og sådan noget. Så nu håber jeg, at jeg kunne få et lidt bedre billede af, hvordan det skal se ud. Og så selvfølgelig bagsiden af de her skab her, de bliver helt sådan, det bliver lukket af med en plade, der går helt fra skab, som der dækker helt skabets bagside, altså, som der går derfra, og som der går hele vejen hen til det her skab, som den også bliver dækket. Og så skal den plade males rød, tænker jeg. Så det skal nok blive mega fedt. Så bliver der ligesom sådan en væg herinde i det her krybdyrsrum her, så er det ligesom, det bliver en treværelses lejlighed i stedet for en toværelses. Og så bliver det her til sådan cirka meget mere krybdyrsrum, end hvad det var i forvejen. Så det skal nok blive mega fedt at få det lavet, så det glæder jeg mig rigtig meget til. Så er det lidt tid senere, og vi har fået aftensmad. Jeg fik bare frikadeller, og Rikke hun fik en frysepizza, så det var nu lækkert nok. Og nu er klokken 18:02 om aftenen, så jeg har lige sat mig her ved computeren, bare for hyggeligt, for at se lidt YouTube-videoer. Og så, det er lidt ligesom at sidde i en hule nu her, føler jeg faktisk, fordi de her skab, de står som de gør lige nu. Og så har jeg min store dejlige dobbeltseng lige her. Så det er rigtig dejligt. Og lige for tiden, lige indtil videre, så bor Silke faktisk lige bag mig, kan I se her. Silke, hun er lige der bag min gamerstol, men der skal hun ikke blive ved med at stå, fordi jeg vil gerne have hende over til den anden væg, men om hun skal stå op ad den væg, eller her omkring, hvor skrivebordet der står. Og så når jeg får plads til en skæggamer, så skal den stå helt ind til hjørnet. Op ad den store væg, fordi det er terræ, der skal være 120 meter langt. Så ja, så det skal jeg lige have fundet ud af, men hun skal i hvert fald ikke stå, blive ved med at stå der, hvor hun står nu, tænker jeg. Så ja, så nu vil jeg bare sidde og hygge mig med at se lidt YouTube. Så har jeg fået set en masse YouTube, og nu er klokken 22:32 om aftenen, så om 20 minutter, så er klokken 11, og jeg vil til at gå i seng, for jeg skal jo tidligt op i morgen, fordi mig og far, vi skal en tur i hjem og fix for at få købt bordplader og bordben til, når vi skal lave mit skrivebord, og så skal vi få købt en plade til at sætte bag på de her skab her, som der bliver en væg, så det skal nok blive mega fedt. Og så den her uge her, hvor vi renoverer min lejlighed, der sover jeg nede ved Rikke, fordi jeg har godt nok fået en seng, men jeg vil helst ikke sove herinde, hvor der er malet og sådan noget, altså inde i det andet rum og sådan noget. Og så nyder jeg også at sove sammen med Rikke. Det er nu hyggeligt nok, så jeg skal til at gøre mig klar, og så skal vi sove sammen, så det skal nok blive hyggeligt. Så hvis du godt kunne lide at se med i den her renovationsvlog, hvor vi får lavet lidt mere og får malet væk, så må du gerne like og abonnere til min YouTube-kanal og skrive kommentar. Så ses vi i min næste renovationsvlog, men indtil da, så hej hej!